Den her video er sponsoreret og betalt af Bybil. I dag er det torsdag, og jeg har ikke engang åbnet for min gardiner endnu. Altså, jeg er mega træt lige nu. Jeg vil gerne op og træne i dag, for jeg var ikke op og træne i går. Og jeg kan godt lide at træne mandag, onsdag og fredag. Men det passede ikke lige i går, så jeg gør det i dag. Så i dag skal jeg op og træne. Så skal jeg hjem, gøre mig klar, ned og hente nogle nye smykker fra Bybil, jeg ikke har. Jeg har jo fandme lavet mange samarbejde med Bybil efterhånden. Nogle af mine smykker jeg er på nu er også derfra. Jeg ligger og synes, at piller i en kontaktlinse. Det er virkelig klamt. Eller det synes mange der, jeg synes ikke, det er særlig klamt. Så det er min dag. Jo, så skal jeg ses med Emma senere. Så det bliver hyggeligt og dejligt. Prøv her, jeg havde så godt outfit på i går. Jeg ville ønske, at jeg kunne tage samme outfit på igen i dag. Det kan jeg godt, men jeg gider ikke have det på. Så jeg tænker bare at stå lidt op, lave noget. Ej, den her radiator, den er varm. Jeg har lige tændt den der så koldt herinde. Så tænker jeg at stå op, og så lave lidt rigtig breakfast. Hvis det er den første video, så er man så virkelig ked af det. Ej, jeg troede, der lå på trusser herude. Det var en strømpe. Nå, gud, jeg har ikke lindset i. Det gør det lidt irriteret. Nå ja, jeg ved godt, hvad jeg nu har tænkt hele natten over, jeg vil lave i dag. Godt nok en stor banan til gengæld. Jeg vil lave nogle hurtige bananpandekager, men jeg magter faktisk ikke alt det der gøjl. Jeg tror bare, jeg laver en avocado mad. Og så ved jeg ikke, om jeg sagde det her i min sidste vlog, men jeg er begyndt at prøve at huske at tage vitaminpiller. Det bliver også lige i dag, jeg tager dem. Og så har jeg købt ingefærshot. Når jeg er syg, så laver jeg altid en kæmpe gryde. Så sådan frisk ingefær, hakket ret tyndt eller ret fint, så du ved, at alt saft ligesom kommer ud af det. Og så måske et par citroner ned med skrald og hele lortet bare hakket og kerner. I don't even know what. Hvis I ikke er økologisk, så skal du selvfølgelig skylde dem. Vasker det i min gryde, og så koger det, eller te op. Du ved bare sådan, koger det igen og igen 1000 gange. Det ved jeg ikke, om man faktisk må, men det har jeg gjort. Fordi til allersidst, så er ingefær og citronen jo, der er jo ikke et gram smag mere i det lort. Fordi at du har fået alt vitamin, alt ud af det. Du kan selvfølgelig også bare koge det i lang tid fra begyndelsen af, og så bare hælde op i en kande. Og så enten varme det, eller rigtig koldt eller noget. Men når jeg er syg, så gør jeg det, og det hjælper. Altså, det er genialt. Voksne vitaminpiller og fiskeolie. Ingefær shot bagefter. Ej, det er altså lidt stærkt, men jeg kan godt lide ingefær. Nå, nu kommer jeg lige vand. Jeg lavede sgu bare en spejrpølsemad, jeg kunne ikke overskue det der avocado-gejl. Og nu skal jeg se Paradise. Boom, my G. Jeg har en ret specifikt måde, jeg redder seng på. Og så gør jeg lige sådan her, det har jeg lært af min kæreste, hvor man lige tager enden af lanet af. Og så gør du sådan her. Fordi så kommer de krummer, der nu engang kan være lidt ud. Så tager jeg den nederste dyne. Så tager jeg de store grå puder. Nu skal jeg lige også skolde min drikkedunk. Jeg har by the way Lou's nye sweatshirt crewneck på. Den kom ud her i søndags. Og den sidder fantastisk. Jeg er pisse sart med fedt på alt tøj. Især på sweatshirt, t-shirts og hoodies og sådan noget. Den her crewneck sidder fuldkommen fantastisk. Jeg har en størrelse medium, og jeg har den i blå. Your way is my treasure. Og så har jeg også hendes vandflaske, jeg faktisk også altid bruger. Reklame for igen. Så. Jeg tager på træner. Det har jeg aldrig gjort før. Jeg er skrige. Nå, jeg har dobbelttjekket, og jeg er alene i lomsomhedsområdet. Nu er jeg træne. Jeg er så fucking grim, når jeg er på træne. Jeg har lige hentet en kæmpe pakke for nævn. Jeg ligner, altså... Yeah. Jeg har lavet noget lidt dårlig carbonara i går, men jeg tænker bare lige at varme det. Der er kylling, kalkun, bacon og æg af noget. Så jeg tænker, det godt lidt kan gå som protein food. Men jeg gider ikke stå lige om noget. Og klokken den er alligevel allerede 12. Bum, bum, bum. Oh, de der fucking stilladsmand larmer, mand. Hvad hedder det? Jeg sidder lige og lægger makeup, og så skal jeg hente smykkerne, og så skal jeg måske i magasin og have indgraveret noget i en af halskæderne. Det er en af de ting, jeg går meget op i, når jeg køber smykker, eller hvad man skal sige, eller noget. Det er, at smykkerne holder i farven og ikke bliver sølv efter ingen tid, for jeg er jo meget en guldsmykkepige, og jeg er så træt af smykker, der bliver sølv på en uge. Og det gør jeg bare på ingen måde. Det holder så flot i farven, og det har virkelig, virkelig en pæn guld. Den er meget varm, og jeg kan godt lide en varm guld. Så det er min plan, og så skal jeg nok lige ind til Halo. Lige hurtigt siger jeg, at jeg skal hjem, så kommer min kæreste her. Og skal have nogle t-shirts, jeg har vasket for. Ej, hvor er det wifey. Jeg er wifey. Og så skal jeg faktisk måske i byen senere. Eller det skal jeg faktisk med Emma. Vi ved ikke, om vi tager den helt store kloppertur, men jeg er aldrig
på torsdagsklub længere, fordi jeg synes, folk er meget young. Nu er jeg 20 år gammel. Ej, men jeg gik selv rigtig meget på torsdagsklub, da jeg var sådan noget 17, altså næsten da 16 år gammel. Hvor at jeg kom ind på torsdagsklub, og jeg blev fandme også afvist. Altså, lange baner jeg. Tror, jeg er den i København, der blev afvist allermest på klubber. Hold da kæft, hvor er jeg blevet afvist mange gange. Ej, se, nu går der, det her det er akavet. Nu går der en mand ude på stilladset lige ude foran mig lige nu, der sidder og lægger makeup. Og sådan noget synes jeg er top akavet. Hej min ven. Jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det, jeg sidder og siger, men jeg vil bare sige, at derfor er jeg ikke så glad for torsdagsklubber, for der kommer ret ofte meget unge mennesker. Grunden til, at jeg skal det, er faktisk, fordi jeg skal til et event derinde først, og så tænker jeg bare, at vi bliver der. Ellers er vi hjem. Jeg mangler lige at tage det sidste jewelry på, og lige nu har jeg lidt for Pebbles-kollektionen fra Bybil, og lidt for deres perle-kollektion også. Jeg tror lidt, jeg er en perle i dag, eller jeg er mere Pebbles. Jeg elsker den her øring, den er så flot. Pisseben. Jeg har også vist det her øring i mit sidste samarbejde med dem. Nu skal jeg have noget tøj på, og skal jeg så afsted. Jeg er ready to go. Jeg har lidt aller samme outfit på i går. Jeg har et par beige, alt for store jeans på. Men så er de vildt baggy, og så har jeg sorte sneaks. Jeg har en grå sweatshirt. Jeg har en bandana til min hals. Og jeg har en jakke på, der er grøn. Og så har jeg min taske på. Tjø, tjø. Nå, vi ses. Hej. Så er vi oppe i Halo, og Anna mødte jeg ude på gaden, så hende tog jeg lige mere op. Tak for det. Det var det så lidt der. This is also by Bee. Prøv at se, hvor flot den er. Wow. Den kan I ikke fortælle mig ikke er pæn. Nej, den er virkelig flot. Ja, det må jeg bare sige. Og det var det. Jeg prøver lige at kaste ud, prøv. Ej, hvor er den flot, den her skede. Så flot, det er sådan en krone, ikke? Ja. Jeg har virkelig lavet mig et ustabilt tårn her. I står godt nok sjovt. Hold da kæft. Jeg tænker lige at fortælle lidt om My Bee, som jo er det her smykkebrand, som laver bæredygtige smykker. Så allerede der synes jeg, vi er ret godt startet af. Hvis jeg kigger ned, så er det fordi, jeg hold da, har stundet i mit spejl. My Bee har lanceret nogle nyheder, som er for den her Poppy Collection, hvor der både er nogle ørestikker, en halskæde og noget ring. Den har en genial længde. Jeg tror, vi bytter den ud med den store perle. Men jeg vil nok style, men så vil jeg måske ikke det her arbejde look i sig selv. Jeg tror, jeg tager My Powers af. Nu har perle ligesom været ret meget rundt her til sommer. And I agree with the trend. Jeg vil gerne have den, at den er så kort som muligt. Altså begge halskæder kan justeres. Det kan de faktisk alle sammen. Da jeg var yngre, der havde jeg 9 halskæder på, men jeg blev lidt mere simpel med årene. Jeg er fucking vild med det her perleværk, de har lavet. Jeg var også især rigtig vild med, hvor at hende. De her perler, deres små perlehoops, totalt vild med dem, og totalt vild med deres Pebbles kollektion. Det er klart mine favoritter, men efter at der er kommet lidt mere perle kollektion to them high ind i det, der er jeg er fuldkommen solgt. Jeg er totalt vild med det. Og så er der altså aldrig galt med noget så simpelt som sådan en halskæde for deres My Powers, og der kan du få indgraveret whatever du vil. Men lad mig vise jer, hvad for noget jeg har going on her. Kan man ikke zoome lidt ind? Hey guys. Vi starter med mit venstre øre, og der har jeg en lille bitte perleørestikker. Så har jeg noget fra deres Pebbles kollektion med sådan nogle små hvide diamanter, eller hvad man skal kalde dem. Og så har jeg den her så flotte perlehængeøring. Jeg elsker jo hængeøring, det er det bedste ud. Og så en perlehoop med en perle for nogen. I mit højre øre, der har jeg også den her perleørestikker. Samme rullomdulje med den anden flot hængeøring. Så er en af deres lidt ældre perleørering, som bare er deres mini perlehoop. Og så har jeg samme store øring her. Halskæderne så I. Der har jeg Poppy og Curb. Så har vi ringene, der har jeg perle her på ringefinger. Så har jeg Pebbles og Pebbles. Det synes jeg egentlig fungerer meget godt sammen. Sidst men ikke mindst har jeg deres perle armbånd. Det var min styling af smykkerne, så jeg kigger under spejlet. Noget af det, jeg er allergladest ved bare i bil, det er, at deres smykker holder i farven. Jeg er træt af smykker, hvor du går i bad, og så går farven af. Og så er det jo bare et oplagt gaveønske til en veninde, en kæreste. Den her halskæde er jo sindssygt unisex, deres Curb-halskæde. Det synes jeg egentlig også, deres Link-halskæde er. Jeg var sammen med min kæreste lige før. Han var lige hurtigt hjemme og skulle hente nogle t-shirts, jeg vaskede til ham. Og der sagde han til mig, fuck, hvor den fed. Så det kunne være, at han får lov til at låne den en gang imellem. Jeg har altid synes, at smykker til fyre er ekstremt, ekstremt flot. Og jeg er så heldig, at min kæreste, han er loaded op på smykker. Derudover så har jeg fået lov til at udlade et gavekort. I skal bare med linket, og så følge det. Sidst men ikke mindst, så har bare Bil startet en kampagne, som jeg synes er rigtig nice. Og de tager mange bæredygtige initiativer. Et af de gode bæredygtige genbrugsinitiativer, de tager, det er, at man kommer ind i en af deres butikker og afleverer et gammelt sølvsmykke. Det skal være et ægte Sterling sølvsmykke. Og så smelter de det om, og så laver de det om til nye sølvsmykker. Og som tak, så får du altså et gavekort på 100 kroner til et deres smykker. Så du skal bare komme ind med det en af deres butikker. Det synes jeg er genialt. Der alligevel bare ligger et sølvsmykke og samler støv, og man er sådan, det her, det får jeg aldrig på. Giv det et nyt liv, og giv det et helt andet liv for den sags skyld. Du kan selvfølgelig læse meget mere omkring det her på Bybils hjemmeside. Nu vil jeg, jeg har lyst til at lave kopnudler, det tror jeg faktisk, jeg kunne gøre. Jeg klør fandme tit. Ej, jeg har fandme ikke lyst til nudler. Ej, så er det ikke. Jeg synes, jeg er sulten. Jeg har virkelig bare ikke lyst til nudler. Jeg har ikke lyst til noget lige nu.
vende tilbage, når jeg er med indhold i mit liv. Jeg skal også have en kaffe med i dag, for jeg skal nogen sidde hen. Fuck, man, jeg er så træt altid. Ej, hvor jeg banner. Sorry. Jeg banner meget. Fordi jeg kan ikke gå noget ved. Ej, så lad gå. Så er vi mørk, så ved jeg ikke, at jeg kan kylling i dag. Det fik jeg forleden. Det var faktisk lidt skuffet over. Nu laver jeg koknudler. Jeg ser lige Friends, mens jeg spiser koknudler, og så tror jeg, at jeg vil redigere lidt den her video. Den her ring er vokset på mig. No cap. Jeg har lige ligget og redigeret lidt den her vlog. Nu der skal jeg vil læse åbenbart. Nu skal jeg til at finde ud af, hvad jeg kan være på. Crap. Man kunne også godt tage en t-shirt på, og så binde den. Jeg har fået aldrig værd at være på. Nå venner, jeg fik i pludselig travlt i sidste øjeblik, så jeg skal altså ud af døren nu. Jeg tager ikke mit kamera med, men måske der kommer nogle klip herfra. Jeg skal til event nu på en klub, og så skal jeg nok bare fortsætte der. Hvis jeg ikke er så kommer der nogle klip. Det er selvfølgelig ikke min nummer, og så skal jeg nok fuck af. Så er vi på klub og fortsat mit drip på. Der varmer mine hænder. Jeg skal faktisk tisse nu. Jeg er på vej hjem, og jeg er så træt. Og klokken er ingenting. Metroen kommer om 3 minutter, og jeg tror, at jeg har propper. Jeg har propper. Oh my god. We're back on the camera. Klokken er 2:30, og jeg vil så gerne bare lægge os over lige nu. Venner, jeg ligner dødens pølse. Jeg er kommet hjem. Og jeg vil virkelig bare gerne se nu. Jeg er så træt. Nu skal jeg seng og have mit jewels af, fordi at jeg skal sleepy deepy. Nå venner, har jeg jo taget creme på? Det kan jeg for real ikke huske. Nå venner, jeg håber, at I har nyt at sætte med i den her vlog. Husk at tjekke linket i beskrivelsesboksen ud. Og ja, jeg håber, at I bare endnu der sætter med. Ha' det godt. Hej hej.